sgu dejligt at slappe lidt af herhjemme. Hvad, skal vi ikke lave noget sjovt i weekenden? Som hvad? Altså, du har stadig ikke båret vores senge ned på lossepladsen, så vi kan få det nye op, så nu sidder til at sove på sofaen. Hvorfor er det lige, det er mig, der skal gøre det? Fordi du er en stor, stærk mand. Det er pisse tungt for mig. Okay, så vil jeg ønske, at jeg var en tøs, så jeg slap. Ja, det er god med dig. Jeg henter lige en cola. Ja, vil du ikke tabe dig? Jo, det er jo ligesom en Cola Zero, ikke? Hvad sker der? Hej! Tak fordi du fik mig ud af dåsen. Jamen, hvad er du? Jeg er cola-ønskefeen. Det findes ikke. Jo, og du har ét ønske, der virker i én dag. Det vil sige, hvis jeg ønsker, at alt det lort, jeg har stående derinde, ryger på lossepladsen, så gør du det? Ja, men det kommer tilbage igen i morgen. Okay, det giver ikke nogen mening. Hvordan får jeg det permanent derned? Ja, det må du selv finde ud af. Hvis du trytter en stor, stærk flyttemand frem, så kan han jo bære det derned. Ja, okay. Men så forsvinder han først i morgen, så jeg hænger på ham. Jo. Haha, jeg har det. Jeg ønsker, at min kone bliver til en stor, stærk, flot mand, men først i morgen. Det kan jeg sagtens klare, men det kræver, at du bliver en pige. Okay, men du lover, at vi bliver selv igen, fordi på søndag skal der vaskes tøj, og det gider jeg i hvert fald ikke. Okay, du skal drikke mig, og så er det gjort. Okay. Whee! Hvem snakker du med? Cola-feen! Går du ind igen, så ser vi noget film. Jeg er kraftedeme træt af nu på fjerde dagen at sove på sofaen. Og dynerne er stadig ikke blevet vasket, fordi vi skal have en ny maskine også. Nej, men husk nu, der var på lossepladsen med den gamle søvn. Jeg ved det godt. Det er den store, stærke mand, der gør det i morgen, ikke? Det sagde du også i går. Ja, men i morgen er det en ny, stor, stærk mand. Det håber vi da. Ja, godnat. Godnat. Hvorfor kan jeg ikke se noget? Du fangede min krop! Så er det dig, der skal på lossepladsen i dag. Fair nok. Men i morgen er det store vaskedag. Det er jo Vinge, der gør det. Det ved jeg da godt. Men det er først i morgen. Færdig. Nu kan jeg slappe af. Ja, det var sgu også på tide. Er du klar over, hvor meget jeg har slæbt? Ja, det var mig, der skulle have gjort det jo. Sig mig, sidder du æder min krop tyk og fed slik? Jeg er på slankekur! We'll be right back.
Ej, det er fandme for ulækkert, det der. Okay, skal vi så ikke tage en slap om alt det hederi? Du drikker kraftedeme ikke Pepsi. Du ved udmærket godt, jeg kun drikker Coca-Cola Zero. Åh ja, det var måske lige over stregen. Okay, men hvad gør vi? Vi kan jo ikke rende rundt sådan her. Jeg er helt enig. Da jeg skulle ud og tisse, var der en eller anden, der havde tisset på brættet. Nå ja, jeg skulle lige prøve. Bare rolig. Det er sikkert bare sådan en endags ting. I morgen er vi sikkert os selv igen. Ja, lad os håbe det. Far vil ikke spille Fortnite med mig? Nej, ikke i dag, skat. Jeg spurgte ikke dig, jeg spurgte far. Ja, men i morgen vil han gerne spille med dig, skat. Jeg vil bare mærke det lige. Kan vi ikke bare lægge os til at sove? Jeg er træt af at være i den her krop. Jeg vil gerne være mig selv igen. Ja, ellers kommer du til at vaske tøj i morgen. Ja, godnat. Ja, hvad sker der? Nej, jeg er mig selv igen. Far, far, far. Jeg er blevet voksen. Juppi! Ja, har du drukket en af mine colaer? Ja. Og gå lige væk, du er ret tung.